En gang imellem, så har segboardet brug for at blive kalibreret. Det kan fx være, hvis det ikon, der er her, det lyser rødt, at balancesensorerne de ikke lige opfører sig, som de skal. Måden du gør det på, det er, at det er meget vigtigt, at segboardet står helt lige. Og så finder du din tændknap, og så holder du den inde i et par sekunder, indtil den siger bip. Sådan der, kan du se lyset, så giver du sådan set bare slip, og så går den i gang med at kalibrere. Du kan se, lamperne de blinker. Her kommer den røde indikator. Når den har gjort det, så slukker du. Du tænder igen. Så tester du. Virker. Virker. Så er du klar til at køre.